Hej alle sammen og velkommen til endnu en video på min kanal. I dag der har jeg købt EAFC 24, så jeg tænker at jeg vil lave en lille pack-åbning til jer. Jeg har fyret 4.600 FIFA points ind, og hvis jeg skal gætte på hvor mange boards jeg får, 5, og hvor mange walkouts, 2. Så lad os bare hoppe ind i det. Nu er vi kommet ind i spillet, jeg tænker, at vi bare vælger Brasilien her. Ja, jeg har valgt. Hey! Brasilien, se hvad er det? Det er lige sige komme. Okay, det er en puha-spiller. Jeg fik ikke lov til. Okay, jeg var i orden. Jeg tænker, kan man se lidt, jeg spiller? Hvordan? Ja. Nej, vi gider ikke at høre på dig. Vi vender lige tilbage, når jeg er færdig med det her. En spiller, jeg vil gerne have blive bedre, eller han lånespiller. Det er ikke dårligt, jeg gør det, hvis jeg er over på. Ja, det vil jeg rigtig gerne. Marcus Llorente her. Tjek det kort ud. Jeg tror jeg faktisk bare, ham jeg tager. Og så vælger en trøje, jeg tror bare, det bliver Milan her. Rigtig flot trøje. Udbanetrøje. Skulle jeg være i Italien her. 2. Ja, 10 stille. Ja, 10 stille. Vil du gerne være Wolf? Ja. Hold tak. Let's go. Ja. Yay. Ja. Accepter. Det vigtigste er jo at komme ind til pakkerne, så jeg vender tilbage, når jeg er inde ved pakkerne. Men har vi lige nogle ligegyldige pakker, men dem gider vi ikke åbne. De kan være lidt lige meget. Jeg skal lige den her, hvor man lige får en town. Den kan det godt være noget ved. Det kan vi bare skibe. Jeg har ikke forstået, hvordan man skiber endnu. Okay, der bliver så ingen skibspack. Let's go. Ingen skibs. De der kort der, går. Ja, okay, ja, så vi hopper lige videre til de rigtige pakker, så man kan se det. Så let's go. Så jeg tænker, at vi åbner de her 7,5k pakke, eller jeg skal faktisk lige se, hvad der er. Pakke, det er noget, jeg ikke lige 350. Ja, jeg tror, dem jeg åbner, og så til sidst, der åbner jeg Big Boy herovre. Så let's go. Første pakke købt. Easy. Hvad får vi? Nej. Hvorfor føler jeg, at det her det er non-wear? Det er det så meget non-wear. 81. Jeg håbede, det var lidt højere. Så pakken, jeg tror lige, jeg kigger, hvad kameraen han koster. Vi sælger alt dem. Nej, vent lige. Jeg gider ikke at sælge det her. Op med det igen. Fordi man kan jo lave den der pakke der 2x50. Jeg viser ikke den besked igen, så det kommer der nok en video af, hvor jeg har lavet en masse af de SPC'er. Tror jeg i hvert fald. Jeg kan ikke lave noget. Lad os åbne pakken. Og ja, jeg ved ikke, hvordan man skiber. Schweiz. Nå! Målmand. Ja, det ved jeg godt. Det er Kobel. Han er en god rating. Første walkout! Syg, man! Hvor er det vigtigt? Aldrig. Syg kort. Hvad går han for? Jeg tror ikke, at jeg vil beholde mig i klubben. Hvad går du for? Du skal kviksøl. Så det her pakken der.
Bedste pakke indtil videre lunt, altså videre til næste pakke. Den åbner. England. Venstre pakke. Er der nogle gode der? United. Luxembourg. Ja, 83. Ja, men jeg tror stadig bare, at han er lidt bedre rettet. Lut. Ja. Så han skal det selvfølgelig gennem sin klubben. Luxembourg. Jeg tror slet bare, han kommer ind i klubben. Hvad er hans pris? Jeg tror bare, jeg gemmer helt den her pakke i klubben. Let's go. Jeg hammer. Det er for mig. Så må vi håbe, at han bliver solgt. Så videre til den næste pakke. Den i gang med at åbne. USA, centret nyt. En kvinde, er det ikke? Ja, det er jo pis. Det er jo pis, det her. Det er jo fuldstændig pis. Har du noget nyt? Nej, vi kan ikke sælge alt det her. Farvel. Okay. Ja, det var den, der så. 1900 coins, kan man se der nu her. Så lad os smide det ind i klubben og byde til den næste pakke. Nosepacken. Åbnet! Frankrig indgriber. Nej. Jeg må simpelthen trolle mig sådan. Jeg ved ikke, hvem det er, men jeg ved da, at det ikke er en papir. Og hvad for noget? Jeg siger, hun har sgu da dieselkort. Eller hende. Og så smider jeg den klubben. Allerede en dublet. Eller hvad fanden det nu her? Hvor dig der? Hvad er din pris? Farvel. Så er vi oppe på 5.000 coins og 2.000. Det går hurtigt. Jeg tænker efter den her pakke, så åbner jeg lige de der 7,5 k-pakke. Hvorfor føler jeg, at det her det ikke er noget godt? Bremer. Men for fanden det er også. Ja. Farvel. Ja, det er lidt sådan noget i vejen. Så jeg tænker, at vi åbner 7,5 k-pakke nu. Hvor de er lidt billigere. Og lad os se, om de kan noget. Fordi hvis de kan noget, så var det ikke worth at gå til andre. Lad os se. Vi kan se det Portugal, vi kan se det Vestervig. Raffeliao. Han der shot til der. Nej, ikke de Egochose. Det var ikke engang ham. Den er jo ikke særlig god. Jeg tror bare, vi quicksælger. Ham. Og så kan den her gå for noget. Den kan gå for noget. Der tænker jeg, at den rører på trans. Okay, den siger en sejlede, når man gør det. Det der, den burde være fint. Bang! Så den på trans. Og så bare, ja. Så det. Eburait. Let's open the pack. Det er luksus og FIFA princip. Italien. CB. Nej. Det er jo slet ikke bedre, I her pakker. Hvem er det? Bums hedder han, eller hvad? Jeg tror, jeg kunne ikke sætte den her pakke. Noget med dig. Ind i klubben med alt det. Puh her. Opdater butikken. Så den sidste pakke, før den helt store. Det bliver spændende at se, hvad vi får. Finland, målmand. Hvordan sker der noget stået bag? Lut. Jeg har fået mig en målmand. Det har jeg faktisk ikke. Han tror jeg beholder i klubben. Skal vi se, hvad han går for. Beholder i klubben, og så... Hvad ligger der her? Okay. Ind i klubben med det. Så
Nu er den store part. Det er spændende. Det er den her. Det er den her. Jeg åbner sgu da med foden. Så lad os gøre det. Tyskland. CDM. Bayern München. Hvem er det? Kimmich? Kæft, du er grim. 88 rated! Og jeg tror vist ikke, det her det kan sælges. Nej, jeg troede ikke lige... Nej. Jeg ved sgu ikke rigtig lige, om det her det er godt, eller hvad det er. Det tror jeg, det er fint nok. Du er på lidt slug. Okay, vi sletter lige ham op på transfermarkedet. Og lad os hoppe videre. Eller lad os hoppe ind til mit hold. Okay, det er jo også det. Har jeg endt med at... Jeg har faktisk lidt mere at vise i den her video, så adios.